Ja, jeg skal så snakke om Pythagoras-sætningen, om hvordan man bruger den, og hvordan man regner sidelængderne ud i en retvinklet trekant. Vi har herover en retvinklet trekant, hvor vinklerne er angivet i A, B og C, hvor C den så er 90 grader. Nu gælder det så, at A i anden plus B i anden skulle gerne give C i anden. Men man skal huske at tage kvadratroden af det resultat, man får, når man regner A i anden plus B i anden, for at få det her i anden væk. Men hvis man i stedet for skal regne siden B ud i stedet for C, jamen så skal man omskrive formlen, så det er siden B, man regner ud. Jeg vil lige give et eksempel på, hvordan man bruger Pythagoras-sætningen. Jamen, i en retvinklet trekant siger vi, at A den er lige med 20, og B den er lige med 15. Så kommer Pythagoras til sådan her ud. Man siger 20 i anden plus 15 i anden lige med C i anden. Og det vil jeg lige regne ud, og det vil jeg lige få Word-Matil at gøre for mig. Og så siger vi 20 i anden plus 15 i anden er lige med. Det giver så 625. Og for at få det der i anden væk, jamen, så skal vi tage kvadratroden af, og det vil jeg også lige få Word-Matil at gøre. 625. Det giver 25, og det vil så sige, at sidelængden C her, den giver så 25. Men hvis nu, at jeg skal regne siden B ud i stedet for C, jamen så skal jeg omskrive formlen, og det vil jeg også lige gøre, så kommer den til at hedde C i anden minus A i anden er lige med B i anden. Sådan der. Og hvis vi så siger, at C, den er lige med 10, og A er lige med 5, jamen så kommer Pythagoras til at se sådan her ud, så man siger 10 i anden minus 5 i anden lige med B i anden. Og det vil jeg så lige få Word til at regne ud så. Her 10 anden minus 5 i anden. Det giver så 75. Men da det så er i anden, jamen så skal man jo tage kvadratroden af det. Det vil jeg også lige få Word til at gøre for mig. Så jeg siger kvadratroden 75. Og det giver så 8,66. Så det vil sige, at sidelængden B nu giver 8,66. Og det er sådan, man ligesom bruger Pythagoras-sætningen sådan, når man skal regne sidelængderne ud i en retvinklet trekant.